kære folk på Færøerne, fri cannabis nu. Jeg hilser jer og ønsker jer en god ryger til jeres 420 arrangement i Torshavn, eller havn, som I kalder det. Jeg sender en hilsen til jer fra Christiania, hvor jeg sidder nu. Vi ønsker jer alle sammen et grønnere Færøerne. Er I glade for de hampefrø, vi har sendt til jer? Jeg er blevet tilbudt at komme op til jeres arrangement i Torshavn, men jeg lider desværre af flyskræk. Så nu sender vi det her på den her måde. Når man søger på ordet cannabis på Færøerne, så kommer der ikke særlig meget frem. Men der kommer en lille smule. Det ene, det er en artikel fra 2003, hvor der står om den vildeste fangst, der nogensinde har været på Færøerne. Det er en person, der er blevet taget med 20 kilo cannabis. Så er det, vi sidder og griner med det her, fordi 20 kilo, det er jo under, hvad der bliver solgt på en halv dag i Pusher Street på Christiania. Så vil jeg sige, at hampepartiet i Danmark synes, det er fantastisk, at der kommer et færøsk hampeparti. Jeg ønsker jer god vind, peace og sejr. Så har jeg hørt, at der kan gro hamp på Færøerne, og Færøerne er faktisk et meget godt sted at dyrke hamp. Klimaet er helt fint, så der er ikke nogen undskyldninger for ikke at dyrke hamp. Det er bare om at komme i gang. Så har jeg hørt, at en af grundene til, at der er meget hårde straffe på Færøerne i forhold til Danmark, selvom der er samme lov, det er fordi, de siger, at det er et meget lille isoleret samfund, og de er meget sårbare over for folk bruger stimulanser. Men så er det, jeg siger, så er det jo netop, at I skal have fri cannabis, fordi alkohol, det er jo rigtig farligt. Jeg har aldrig selv været på Færøerne, men min afdøde fader, han var på Færøerne i slutningen af 1960'erne, og han mødte flere kendte kulturpersonligheder fra Færøerne. Og de havde alle sammen voldsomme problemer med alkohol. Så helt ærligt, tag og frigiv cannabis altså. Cannabis er bedre end alkohol og diverse piller og alt muligt mærkeligt. Cannabis er rent faktisk medicin. Selv i Bibelen anbefales cannabis. I første Mosebog, der står der, at Herren skabte alt, hvad der var grønt. Hvis man tager det på arabisk, så betyder det katra eller kitra, og det betyder cannabis oversat. Så der står faktisk, at Herren skabte cannabis. Nå, så står der et andet sted, at man bruger hamperæb på Færøerne til at nedfire sig selv, når man skal ned over fuglefjellene for at samle æg ind. Det er jo meget sjovt, så hamp er jo ikke ukendt på Færøerne. Så der er igen, der er ikke noget at være bange for, kære færinge. Når man har nyt noget cannabis, så kan man godt morse lidt over, at der er en færøsk hund, der hedder Tjaldur. Det synes vi i hvert fald her er ret sjovt. Og der er jo nogen i Danmark, der mener, at ordet tjald, det bruger vi jo for cannabis her. Ja, det kommer faktisk fra en færøsk ting, fordi at i slutningen af 60'erne, der sejlede en båd fra Torshavn til Danmark. Det var et skib, der hed Tjaldur, og det lagde til nede i Københavns Havn ved nogle pakhuse. Og der holdt nogle hippier til, og de nød cannabis. Og så er de døbt cannabis tjald, fordi båden kom ind der. Den har åbenbart haft cannabis med tilbage til Færøerne eller sådan noget. Det ved jeg så selvfølgelig ikke noget om. Det er bare noget, jeg har læst en gang. Færøerne er jo sådan et gammelt vikingsted, hvor man snakker oldnordisk. Og ordet tjald, det betyder faktisk telt. Den græske historiker Herodot, han beskriver skyterne. De gik ind i et telt, hvor de brændte ham bag og sad og indåndede dem. Måske jeres forfædre på Færøerne har gjort det samme. De gave gamle vikinger. Det var sikkert ikke kun møde, de nød. Men det er godt, I begyndte at holde 420-aktionen på Færøerne nu. Det er jo en amerikansk tradition tilbage fra Californien i slutningen af 60'erne. Det var en gruppe high school-studerende, der mødtes klokken 20 minutter over 4, når de havde fået fri under en statue af Louis Pasteur, og så røg de en masse cannabis. Så det hedder egentlig også 420 Louis. Men nu er det blevet en dansk tradition også, det blev holdt her i Danmark, København, de sidste 2 år, og nu også i Torshavn. Rigtig godt. Så vil jeg sige, hold ud. I vinder til sidst. Vi vinder til sidst. Fri cannabis, det er en trend, der sker i hele verden. Det kommer før eller siden. Det er senest kommet i de 2 amerikanske stater, Colorado og Washington, hvor man har frigivet cannabis fuldstændigt. Og i flere stater er det frigivet til medicinsk brug. Så det er på vej. Her i vores havn, København, der vil Københavns borgerrepræsentation også have frigivet cannabis. De vil lave forsøg med legale cannabisbutikker. Det er selv vores overborgmester, han går ind for det og anbefaler det. Men regeringen siger nej. Og Helle Thorning, vores statsminister og vores justitsminister Morten Bødskov, det er så forfærdeligt og så åndssvagt. Men de kan ikke holde skansen, det er på vej. Og nu er der flere i Socialdemokratiet, som er deres parti, der siger, at hovedbestyrelsen skal gå ind for fri cannabis. Så er det kun et spørgsmål om tid. Til sidst vil jeg sige det her. Fri cannabis, det vil være en ren pengemaskine for Færøerne. Jeres lille ø-samfund vil blive så rigt.
Jeg har en vision om, at når engang cannabis bliver frit i Danmark og på Færøerne, om forhåbentlig ikke så lang tid, så kan I på Færøerne begynde at dyrke cannabis og sælge til os i Danmark. I bliver så rige alle sammen. Jeres betalingsbalance vil blive styrket så meget. Så derfor, fri cannabis i Danmark, fri cannabis i Færøerne. Hold ud, cannabis nyder i Torshavn. Tillykke med, at I har stiftet ham for tiden. Fri cannabis. Tak.